kigger. Ej, det var simpelthen også en mega bro, der har den. Hytte. Jeg lige vil sige YouTube-channel, men det er en YouTube-hytte. Og der er simpelthen nogen, der har studeret. Hej så alle sammen. I dag er det simpelthen blevet tid til endnu en markedsvideo i dag. Der sidder vi inden for en helt ny server, som vi aldrig har siddet ind på før. Og det er simpelthen en server, der hedder mcjagten.net. Og vi skal simpelthen prøve at spille lidt herinde i dag. Og se hvad jeg har fået. Jeg har fået noget rimelig nice noget, synes jeg selv. Så det er super fedt. Men inden den video starter, så bliver jeg nødt til at sige, at den her video er betalt af mcjagten.net. Og så skal vi ikke se, om vi kan ramme 50 likes på den her video her. Det kan vi godt. Kan vi godt det? 50 likes. Easy peasy. Altså, I plejer at være... Altså, så bare yber nice til at smide likes. Så, altså, selvfølgelig kan vi det. Selvfølgelig kan vi det. For den her server her, den er altså ret nice. Der er nogle lidt sjove ting, man kan. For eksempel allerede her fra starten, så er der en, der kan man gå over til Rita, og så kan man få noget gratis mad. Det er sgu da fedt. Så kan man kan vist tage lidt af hvert. Jeg tror, man kan tage tre forskellige ting. Okay, man skal vente lige. Man kan tage noget grøntsager måske, eller... Ja, det tror jeg. Eller... Ja, der er noget, du kan tage i hvert fald. Og så noget, du ikke kan. Men man kan i hvert fald gå over og tage noget gratis mad. Det er i hvert fald mega nice, fordi at... Jeg ved, inde på... server og sådan, så tit mangler man mad. Og så er det lidt irriterende, at man hele tiden skal gå op og købe det. Og så har man også, man kan få kød hernede i den dårligste rank. Så man ikke bare skal gå og spise melon og sådan noget, som man plejer. Men det er et lidt prison-inspireret koncept, hvis man kan sige det sådan. Der er noget med noget hytter, noget man kan lege og sådan noget. Altså, i stedet for, hvis man skal, hvis man sammenligner det til in-prison, så er det ligesom celler. Og så er der noget mine, og så er der... alle mulige nice ting. Der er også en bankmand der, og det skal vi prøve at gå over og kigge på. Men hvis vi lige tager spawn først, så spawner man jo her. Og så er der simpelthen en battle pass, mand. Det er ret nice. Det er, hvis I kender Fortnite, det gør I sikkert. Så det er nok der, det er, jeg har fået idé fra. Og det er simpelthen, hvor man skal få noget XP, og så kan man simpelthen få nogle rewards. Jeg tænker, vi skal prøve at se, om vi kan få en reward i dag, eller et eller andet. Det kan i hvert fald være sygt, hvis vi kan prøve det. Der er sådan nogle missioner, man kan klare. Nå, der er sådan nogle daglige missioner også. Ny dag, nyt game. Skal man skrive det? Det kan vi lige prøve. Ny dag, nyt game. Boom. Sådan der. Du klarede en mission. Så klarede vi allerede en mission. Nemt. Okay. Hvad så? Nu er vi tier 2. Så kan vi tage den her reward her. Skal vi prøve det? Okay, vi siger 3, 2, 1. Boom. Så fik vi simpelthen lige 20 gems. Jeg ved ikke lige... Jo, er det ikke noget, man kan skrive gem shop eller sådan noget? Jo, det kan man. Okay. Okay, nice. Okay, kit chemist. Nå, så har man det permanent, eller hvad, måske? Ja, okay. Okay, der skal man spore rigtig mange gems. Hvad er det? Se speedring-opskrift. Eller skal det købes igen? En speedring? Oj, det gad jeg godt lige vide, hvad er det. Skal vi lige prøve at kigge på en stat-track. Og så kan man se, så kan man få en til svær, eller sådan noget, til at se, hvor mange kills man har. Og så haze kan man få, og man kan få en punch boo. Eller kit punch. Så skal prøve, eller sådan 10 XP bottles. Og så kan man reset PP minen. Der er sådan noget med sådan nogle, ugentlige quests, man skal prøve. Eller man kan indsamle 1500 XP. Hvor meget er det? Det kan være, vi kan lige prøve at købe de der XP bottles her. Sådan der. Kan vi lige se, hvor meget det giver. Skal vi lige gå herind, så går vi lige herind. De har nemlig også sådan en dyrepasser herinde. Jeg pænser, man kan få et kæledyr, hvis man vil. Jeg har i hvert fald en gris. Og det ved jeg ikke. Jeg har også adgang til en ko. Og et får har jeg også adgang til. Og jeg har også adgang til en kat. Men det tror jeg altså alle har adgang til. Jeg tror ikke kun det er mig der har det. Jeg tror alle har adgang til det her. Så det er fedt nok at man kan få et kæledyr. Som man kan følge. Vi tager en gris. Men jeg tænker at vi skal lige prøve at kaste det her på os her. Kan vi lige gå op i level her. Vi kommer simpelthen level 6. Hvor meget skal man så bruge? Okay, det var godt nok ikke meget XP. Okay, der skal man nok lige have lidt mere, men det er selvfølgelig også en ugentlig opgave, så det er noget, man skal klare hver uge. Jeg prøver lige at slå lige, hvad den hedder, den er fra. Nej, jeg tror, jo, det må det være. Det er det ikke. Nej, det må det. Men i hvert fald, så det er så det gratis battle pass. Man kan så også købe det, tror jeg, og så kan man få nogle lidt federe rewards hver gang. Eller hver gang, man kommer i en ny tier. Men i hvert fald, vi skal lige prøve at se. At komme rundt her, fordi jeg har fået noget rimelig sejt, synes jeg selv. Mivikongen. Det er fordi, jeg har jo IFD plus GG. Det er fordi, altså hvis man lige går herover, så går man jo lidt og kigger, så er der en mine herover. Så ser man, hvad er det herover? Det er noget mega nice noget der. Er det team, de der? Det er team, sygt nok.
Vi ser mig lige herovre. Ej, hvad er det for en fin hytte, der står her? Ej, det må være en eller anden mega pro, der har den, tænker man så. Og så går man herover og kigger. Ej, det var simpelthen også en mega pro, der har den. Det er simpelthen mig. Det er min hytte, den her. Det er min YouTube-hytte. Jeg lige vil sige YouTube selv, men det er en YouTube-hytte. Og der er simpelthen nogen, der har gået doneret lidt til mig her, tror jeg. Er det ikke, hvor der er sådan nogle hopper her? Eller det er den her, tror jeg, det er. Der er simpelthen nogen, der har doneret lidt til mig. Øj, vi har en Power 2 bue, lol. Og noget metal. Det ved jeg ikke lige, hvad er. Det skal vi lige prøve at kigge på. Og så har jeg nogle kister herover også, med alt muligt godt. Vi har for eksempel noget svær. Jeg tænker, vi skal prøve at gå ud og nakke nogen, fordi jeg er så blevet dræbt rimelig mange gange herinde. Og der er ikke nogen vagter herinde, så det er fint nok, så kan man bare gå og pøpe lige så meget, man har lyst til. Men jeg er blevet dræbt rigtig mange gange herinde, og det er mega irriterende. Så jeg tænker, at vi skal prøve at gå ud og dræbe nogle andre herude, som har været onde mod os. Det tænker jeg lidt, fordi de kan jo ikke bare blive ved med at være onde mod os. Kan de det? Det synes jeg ikke, de kan. Så jeg tænker, at det skal vi prøve at gøre. Men vi hopper lige ned her først, fordi jeg har simpelthen fået en mega stor wheat farm. Og det er altså mega nice. Prøv at se her. Vi har hele det her stykke at farme wheat på. Og jeg siger bare, altså de andre celler, de er altså ikke særlig store. Det er de godt nok ikke. Ikke i forhold til det her. Øj, vi fik lige en key. Det er fordi, jeg kom i farmen level. Øj, sejt. Det skal vi lige prøve. Det skal vi lige prøve at gå op i. Og jeg skal nok lige plante igen. Og det gør jeg senere. Jeg tænker, det skal vi lige prøve at løbe over til casino. Det er vist herovre. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så tror jeg, det er herovre. Vi skal lige prøve at åbne en key. Det var sgu da nice nok lige at få sådan en gave. Hvad sker der derovre? Det er ikke derovre. Men jeg ved, det er meget stort. Det er faktisk ret fedt, at det er sådan... Det er meget åbent, eller sådan... Ikke åbent. Det er ikke det, jeg vil sige. Det er meget stort. Så man skal rigtig faktisk lære mappet at kende. Man kan ikke bare instant lære det. Så nu ved jeg ikke, hvor crates det er. Det er de derovre. Og så skal man simpelthen gå herop, tror jeg, for at komme ned til crates. Skal man ikke det? Au. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, det her. Ja. Tak. Nej. Jeg vil ikke. Stop. Stop. Ej, så er den der. Ej, han prøver virkelig at dræbe os. Ej, ham der, han går imod os. Ja, jeg ved det. Ja, no, jeg vil ikke. Ej, jeg vil ikke. Stop. Ja, sådan der. Så, huha. Og troede han lige, han var sej, ham der, var. Så troede han lige, han var sej. Der er en, der skriver, han er fan. Nice. Må jeg nu komme til at skrive til ham der, C-Bright. Han er også YT. Sygt nok. Jeg ved ikke, hvad man... Nej, det er ikke nogen af dem her, der er her. Hvor var det crates før? Nu blev jeg helt... det var her. Vent. Kan vi bare gå ned til crates'en så her? Eller hvad? Hvordan kommer man derind? Er det hernede? Ej, au. Er der pp her? Ja, okay. Kan vi ikke prøve at komme ind til crates'en? Er de ikke her? Nå, de er hernede, måske. Ja, okay. Vi kom ind. Ej, jeg er lidt bange der. Men de fik altså ikke. Vi har simpelthen... Man kan vinde 20.000 i jackpot. Jeg så ikke lige, hvor meget det koster at rank op, og det er 75k eller sådan noget, så vi kan lige prøve at gå og kigge på. Ellers kan man vinde noget iron og noget guld og 1000 dollars og sådan noget. Det er rimelig fede priser, tror jeg. Især bare for, vi plantede bare vores farm, der er sygt nok, ikke? Altså, det var ret nice. Eller vi høstede vores farm. Det var ret nice. Jeg tænker lige, vi prøver, så vi siger 3, 2, 1, bum. Okay. Hvad får vi? Kom nu, jackpot, det kunne være så godt. Okay, der er ikke lige sådan noget YouTuber ekstra held herinde eller sådan noget. Nej, okay. kan vi købe en? Nej, vi kan ikke engang købe en key, fordi jeg er sådan noob. Ja, der er dem her, der prøver at dræbe mig. Det er ikke sjovt. Jeg tænker bare, at vi løber. Og så kan vi lige se, om vi ikke lige kommer til spawn og så se, hvor meget det koster. Øj, vi blev lidt boostet. Tak. hvor meget koster det at rank op? De har vist også sådan et ret nice rank-up system, tror jeg. Hvor man sådan bliver tippet videre. Se, hvis vi... Det koster 75k, okay. Og så hvis man ranker op til ice her, så prøver vi lige højklik her. Vi siger 3, 2, 1, bum. Og så går vi herover. Så kommer man nemlig over til sådan et tog, er pænt her på. Det synes jeg husker. Det er så sjovt. Ja, det gør man nemlig. Det er mega nice faktisk. Og så kommer sådan, så man rejser fra det ene sted til den anden. Så det bliver gjort lidt mere ud af. Så her, så koster det så 75.000, det man skal. Det har vi så ikke. Det kan vi ikke. Men så kommer man simpelthen med det her tog her, og så videre til ice, som er den næste rank op. Vi er nemlig i ørkenen lige nu, så kommer vi op til Islandet. Hvis vi lige går i spawn i stedet for, og det tager også 7 sekunder. Men det er så den næste rank, man kommer op i. Og det synes jeg er lidt fedt lavet. Og de har, jeg kan se, de har også noget med prestige her. Hvad er det for noget? Når det er en prestige key. Okay. Og i dag finder man lige 5k. Okay, sygt nok. Det er ret nice. Hvad er det her prestige? Hvad er det for noget? Her kan du
Se det i crop drops. Nå. Det er måske i til det der farm level der. Eller er det bare mig? Jeg ved det ikke lige. Ja. Jeg tror det er farm levels. Eller så er det, nå, nej, det skulle det når man ranker op, og så man kommer ranker ned. Det tror jeg sgu det er. Det må det være. At når man ranker ned, så får man prestige points. Det tror jeg det er. Det er ret fedt, så kan man blive lidt bedre herinde. Så kan man have 2 hytter. What? Okay. Sygt nok, det er sgu da mega nice. Ej, så kan man bare lige have 2 hytter lige pludselig. Og der er også den her enddrop her, hvad kan man det? Nå, det er, ja, det er sygt nok. Starter hvert 45 minutter, eller hvis der bliver købt i slash buy. Der er selvfølgelig nogle kits her. Det her jeg ikke adgang til. Jeg havde adgang til kit miner. Okay, det havde jeg adgang til. Okay, har vi adgang til andet? Kit ørken? Jeg tror, det er standard. Kit dealer, vi har også kit dealer. Okay, vi har alt muligt nice nu. Det var ikke så godt, fordi nu jeg tør sikkert nu. Og fire aspects svær. Vi har også fire aspects svær. Okay. Jeps. Det her, nu er der nogen der skal nakkes. Det kan jeg godt mærke. Hvem skal nakkes her? Oj, vi går lige over lige til bankmanden her. Det går lige være sjovt. Hvordan kommer man ind til ham? Nå, han er her. Banker. Du er ikke medlem af nogen bande. Åh, ja, man kan sgu da lave bande han. Hvor meget koster det at lave en bande? Bandeområder. Nå, okay. Bande opret. Koster det penge at oprette en bande? Det ved jeg ikke lige. Det kan være, at vi lige prøver at kigge på det næste gang. Det tænker jeg, vi gør. Vi skal lige prøve at nakke en eller anden. Fordi jeg synes lidt, vi blev smadret lige før. Det var altså ikke fedt. Det var det altså ikke. Autosmelt, hvad er det for noget? Og så koster det 200 gems. Det er ret fedt, at man kan købe alt for gems herinde, sådan at man ikke behøver sig at købe det via buy. Vi kan lige kigge buy her. Okay, man kan, der er simpelthen ikke... er det slags butik? Okay. Man kan i hvert fald gå ind på deres hjemmeside og så se, hvad de køber. Eller hvad hedder det, hvad man kan købe. Det er ham der prøver at nakke os før. Det er ikke sjovt, det der. De er bare 2. Det er unfair. Det er unfair. Så. Jeg har et fire aspect svar. Come on. Så kan du gå og tænke lidt over det. Jeg synes ikke, det er så sjovt. Faktisk, det er lidt mobning, det her. Vi kan se. En efficiency V pickaxe. Den miner bare hurtigt, kan vi godt se her. Shit, mand. Jeg kan jo lige prøve at mine med den her. Vi har sådan noget ledergear. Eller vores hytte er sgu da lige derovre. Vi kan bare løbe derovre. Det gør vi sgu da lige. Jeg tror lige, vi gør lige efter her. Jeg tænker bare, vi løber. Vi løber bare lige ud her. Så kan vi ramme den. Ja. Så. Det kunne de ikke. Der kunne de ikke komme ind. Det var sgu godt. men vi kan lige lægge det her ind. Jeg har sådan nogle kister her. Med alt muligt godt. Jeg tænker, at vi skal prøve at klare nogle flere af de her battle pass missioner næste gang. Fordi jeg kan godt lige se, hvor langt vi kan komme op i battle passet. Fordi det er ret nice. Jeg kan lige lægge noget med det her ind. Jeg ved ikke, hvad man kan med det her dig her. Måske er det til noget mission-agtigt noget. Det kunne det godt være. Eller så til noget... til farve ens gear. Det kan godt være, at det er det. Men den her farm her, den er altså ret nice. Vi kan lige som det sidste lige gå over og kigge på, hvordan de normale farm er. Fordi jeg siger bare, at den her, den er altså... Der er nogen, der har diamond gear, var. Okay. No. Don't come and dræbe mig. No. Nej. Stop. Jeg ved det ikke. Man kan se her. Der hytterne her, de er altså ikke så store igen. Nej, nu dør vi sgu. Stop. Nej, stop. Okay, jeg kan ikke engang gå herind, kan jeg det? Og han er sikkert rank. Nå, nu dør vi nok. Okay, men vi havde heller ikke så godt ud over det der fire aspect svær. Men i hvert fald, I må have 1000 mange gange tak, for I gad med den her video her. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne smide et like. Så vi ser, om vi kan ramme 50 likes, som jeg sagde i starten. Det kan vi godt. Selvfølgelig kan vi det. Altså easy peasy. Men i hvert fald, I må have 1000 mange gange tak, for I gad med. Og så ses vi også bare i min næste video. Hej.